Jeg civiliserer mig om morgenen foran spejlet. Jeg tager tøj på. Jeg rejser mig. Jeg er ikke en abe. Jeg går på mine fødder, ikke på mine hænder, mine splittende alting ad. Det kan bevises. Jeg er en borger. Jeg har mine rettigheder. Jeg rejser mig, og jeg kan tale. Det er fuldt ud lovligt. Jeg bruger offentligt tilgængelige gloser. Jeg kan læne mig og lytte, ikke over bordet med min motorsav, min rædselsfulde larm og alt for mange kræfter, men over kaffen, de skrøbelige kopper. Jeg kan sætte dem fra mig, uden at klirre og smadre hysterisk. I kan roligt invitere mig. Jeg kan spise alle dagens måltider på en pæn måde. Jeg bruger kniv og gaffel og servietten, ikke dugen eller mit ærme, når jeg skal tørre min mund. Mine yndige små læber, de er lukkede, når jeg tykker, når jeg flænser og afliver og hader. Mest af alt, jeg er et menneske. Alle kan se det. Jeg kan rejse mig og sige tak for i aften og på gensyn, og hvor har det været hyggeligt. Det er helt normalt. Og selvfølgelig skal jeg sove, ikke på gaden med mine hunde, bagfra og i munden, men i min seng, i mit sæbepulver og tørstige bomuld, på ryggen og som et barn. Det er noget, jeg har arvet, ligesom udseendet. Vi er nødt til at ligne hinanden.